Har du nogensinde følt dig så overvældet af stress, at du glemte, hvordan det føltes at virkelig slappe af? Jeg arbejdede konstant, sov næsten ikke og vågnede udmattet hver morgen. Jeg prøvede alt: meditation, kosttilskud, åndedrætsøvelser. Intet varede. Så opdagede jeg Pulsetto. En lille trådløs enhed, der fæstnes til halsen og sender blide elektriske impulser til vagusnerven i kun 4 minutter. Jeg var skeptisk, men desperat. Jeg har lagt et link med en særlig rabat i beskrivelsen. Klik nu, inden tilbuddet udløber. Pulsetto aktiverer vagusnerven, den vigtigste kommunikationsvej mellem hjerne og krop. Når du er kronisk stresset, sidder dit nervesystem fast i kamp- eller flugttilstand. Pulsetto skifter din krop til hviletilstand på blot 4 minutter. Den samme teknologi, som professionelle atleter og neuroforskere bruger. Enheden har 5 specialiserede tilstande: stress, søvn, angst, smerte og udbrændthed. I et klinisk studie oplevede brugerne en stressreduktion på 56%, en forbedring af søvnkvaliteten på 41% og en angstreduktion på 45%, alt sammen på bare 4 uger. Den forbinder til en ledsagende app med guidede programmer. Jeg begyndte at bruge søvntilstanden hver aften, og inden for 2 uger faldt jeg hurtigere i søvn og vågnede mere udhvilet end i årevis. Fuldstændig trådløs, diskret, ingen bivirkninger, ingen medicin. Hvis du er udmattet, angst eller har svært ved at sove, klik på linket i beskrivelsen nu. Pulsetto leveres med pengene tilbage garanti. Hvis du ikke mærker en forskel, får du dine penge tilbage uden spørgsmål. Tilbring ikke endnu en søvnløs naturvidenskabelig. Klik på linket og prøv Pulsetto i dag.